Hvad så der? Det er en Uffe her. Nå, ja, men du kan se, som jeg siger, at eller som det der, du sagde med, at du nok brugte det samme thumbnail, bare skiftet farve. Ja. Det er en klassiker. Ja, det er det. Bare prøv at lige få en kniv i en case, Uffe. Okay, det er jo simpelthen en case opener. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har fået noget godt i en case. Jeg tror, det bedste, jeg har fået, det er en lilla item. Nej, ikke lilla, en pink. Jeg har aldrig nogensinde åbnet en case. Jeg fik lort. Når man tænker på, hvor meget mere go jeg har spillet, ja. Og hvor afhængig jeg var af FIFA-packs, så er det vildt, at jeg ikke har åbnet cases. Ja, det er faktisk mærkeligt. Eller ikke åbnet, men altså, når du kan købe skins eller sådan noget, fordi dem kan man altid sælge igen, når det er. Jeg tror faktisk, jeg har tjent penge på at spille Counter-Strike. Ja. Og så har det været en god forretning, hvis jeg solgte de skins, jeg har. Ja, jamen det tror jeg nok, du har ret i. Okay. Den her gang, der forventer jeg faktisk carry nu. Det er... Nu betalte jeg jo rigtig godt for det sidste, så tænker jeg... Ja, det kan du ikke bare lade være med at sige, at du skal have carry, fordi så får du det ikke, åbenbart. Okay, jo. Så hvad skal du ikke have? Jeg skal ikke carry, du skal bare stinke, Nufi. Ligesom sidst. Nej. du er ved at blive en del af Go-communityet. Ja. Jeg skal også skrive is og sådan ting, hvis vi vinder. Det har du har det, hvor du ved, det ikke er. Det hedder Ivy, det her, gør det, ikke? Nå jo, ja. Ivy, Ali. Boom. Ali, Bali, Bi. Jeg tror, der var to herude. Jeg tror, den ene er kommet forbi. Ja, det er inget, tror jeg. Du har ham, kønne. Nej, det har jeg ikke. Han har ham igen. Han er død. Hvordan tog det så lang tid? Jeg ved det ikke. Min finger, jeg har virkelig sådan... Jeg sved i dag, så mine fingre er sådan helt... Det er træls. Altså, første skud, det var et clean HS for mig. Ja. Jeg har købt en digi. Oh shit, jeg er langsom i købeområdet lige nu. Ja, okay. Nice. Jeg flasher. Ja, det er ikke rammer noget nu, Fy. Okay, jeg rammer ingenting lige nu. Jeg føler, at mine fingre er sådan helt klistret. Hvorfor er de klistret? Ja, det lyder lidt forkert, kan jeg godt se. men det er sådan, det gør, når man har haft det varmt. Men sådan er det bare. Ja. Ja, det er pisse i sjerne. Jeg tror selvfølgelig, at jeg kommer til at spise ved computeren før. Kan du klister med dister? Ja. En led. Okay. Han dobbelt dingede mig. Au. Okay, en dobbelt dingede mig. Wow. Ja, det er au. Ouch. Er det vildt, hvis han dobbelt dinger dig og han så dræber dig med... Ja, han dingede mig, og så ramte han mig bagfra i kroppen. Det er den carry, jeg bestilte den der Nufi. Det er dejligt. Havde han ikke købt, han bare pistol har stadig ham her. Okay. Det var fordi du sagde, at du ikke ønskede det, Kønne. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er derfor. Ah, okay. En har 12 HP. Men er det en klan? Det er først nu, jeg har set det. Okay, de er så professionelle. Ja. Seal 6. Okay. Ej, du heldig. Der valgte jeg så også måske lige at... Jeg fik et assist. Rigtig godt assist. Den er stolt af. Der sneakede jeg måske lige en tand for mig. Ja. Det er okay. Jeg glemte at købe armor. For helvede! Jamen det gør jeg også. Vi tager bare en, fuck it runde. Jeg har brugt alle mine. Ja, skide godt. En pop. Ude pop. Ja, nice. Ej, det er forfærdeligt uden armor. Okay, nu skal vi se. Takken til Nufi. I dag der er det mig, der er total bottom fragger. Jeg køber selv. Det vil jeg gerne. Jeg er også din farmand nu. Det er du. Daddy. Sugar daddy. En pop. Ja. Han er død. Du bumpen. En her ved mig. Fuck, mand. Han løber ned mod mit våben. Han er på mit korpus nu. Han er elefant.
det er din elefant kom marcherende. XD, XD, XD. Vi skal også lige XD, XD. Gør de. Nå, er det mig? Min tur til hvad det er. Du får AK'en der. Du får AK'en. Ja, jeg tager M4'en her. De bruger ikke, de bruger ikke el. Nej. Jeg går hen alligevel. Din kanin, ingen der kan lide. Au. Han er ikke tilfreds. Ja, one tap. One in. Ah. Se Luffy, du er kæmpe, kæmpe held den her. Ikke det one tap, jeg havde håbet på. Nå. Du er også en held, kønne. Du er på helteholdet. Det er. Okay, og klar? Ja. You know the drill. Nej. Nå, take 9, yes. Okay. Den. Jeg kender ikke det drill, men jeg følger bare din drill. Det ved måske ikke mærkeligt. Go B! Jeg har ham den. Ja, jeg skal reload. Jeg har ikke ham den. Jeg kan ikke kunne! Det er selvfølgelig heldigt. Kom så, senior block! Det er det, de kalder mig. De danser. Hvordan sad den i hovedet? Du ja, det undrer også lidt mig. Den siden af hans mave. På det, det er kalkuleret nu. Det er fordi, jeg... Jeg ved ikke. Jeg ved heller ikke, hvorfor den ramte, men det gjorde den. Så er vi virkelig sneaky. Oh. Han har spottet mig i den ene. Jamen, så står du bare der front. Bare stå der front. Jeg går bare videre rundt om. Han er dinget. Nej. Oh shit! Den ene er dinget. Okay. Den skader sgu ikke lige så meget den her. Fuck. Han pusher dig. Det skal han have lov til. Oh, der. Åh, oh, nice. Han kom bag her. Ui, ja. Du. Åh, de kalder ud af GG nu. It's not over, my friend. Den ligger sgu ikke som, hvad jeg havde over. Ej, det er også lidt spændende. Okay. Oh! What the fuck? Hvordan det fanden? Han brugte lige din kongesmoke der til at... Ja, den skulle have været midt ude i... i lortet. Nå. Nej, jeg køber en scout nu, okay? Hvorfor står han ikke? Hvorfor holder han ikke? Ja, yeah, jeg ved heller ikke lige... Nå, skal vi lige spare en runde, og så... Okay, og så vende. Jeg køber stadig en deagle. Måske bare, vi skal gå op i Ali. Det tror jeg, hun bliver glad for. Eller, kom an på, om vi har spurgt om lov først, kan man sige. Ikke den. Ja. Den havde han set komme, den der. Så dukker han så den kont. Måske hvis du bare laver lidt larm der, så prøver jeg at gå... Jeg er lige bare på. Kan du komme ud dernede? Ja, tror jeg. De ved, jeg er her. Han er pop. Han er pop. Han er om 30. Der var lige... Er han stadig pop? Han er på, han er på tog nu. Op på tog, op på tog, op på tog. Oh fuck. Yeet! Høj, dunk! Jeg lavede den der, at jeg skulle sådan væk, og så var der en stige i vejen, så kom jeg til at gå op ad stigen i stedet for at gå væk. Ej, det er nederen. Ej, det er uheldigt. Ja, hvad er jeg? Jeg er bullseye. Ja, okay. Det var vildt nok, da du havde 100% headshot på sig. Ja, det forstår jeg stadig heller ikke helt, hvordan det kan lade sig gøre. Det var imponerende. Men jeg må ikke bare, det er sådan et, alle ens kill af headshot. Ikke noget med alle skud, men bare... Jo, det tror jeg det er. Det må det være. Jeg blev reportet. Nu er vi hacker. Simpelthen. God titel. Ja, det er faktisk banger en titel. Hey,
Nogle gange har din modstander en virkelig god dag. Nå, der også står det. Er dit spil på dansk, eller hvad? Ja. Mit det er skib på engelsk. Også i købzonen. Dro. Jeg kan flækker i warm-up. Så er jeg ked, når man bare... Når begge bare står til sådan en jig, så man ikke kommer noget. Ja. Det ville også være sygt svært spil, men det kunne være sjovt, hvis, hvis Fortnite de havde altså deres... Åh, husk at købe... Nå, okay. Nå, der er altid en armor. Hvis Fortnite de havde sådan en sniper som en AWP. Så man bare skød direkte af sådan en ram. Ja, ja, så der ikke var noget bullet time på. Det ville være voldsomt. Åh, oh, fuck. Okay, jeg blev dinget, men jeg tror muligvis også, han har ramt af min nade. En planter. Oh. En fake... Åh, oh, en fake planter, okay. Ej. Okay. Det var sådan, da jeg ikke ramte det første, så gik jeg bare i panik. En op. Død. Nice. Ikke bomben. Jeg ved ikke, hvor sigtet hen... Wow, jeg ved ikke, hvor sigtet hen, der. Det er til at starte med. Det var sådan lidt... Skuft. Skuft. Skuft gaming. Ui, jeg kan egentlig købe en dræben. Oh. Jeg er op på taget. Nice. Jeg står meget... En anden her på trællespanden der. Mm, ja. Jeg går op på taget. Han er nede i den anden ende. Hvor langt ned snakker vi? Helt ned? Han planter, han går tilbage og plant. Jamen han ved jeg her, så... Okay. Han må være ramt igennem. Det er ikke højere til det der. Hui ha. Hej. Jeg topper på dem, hvis det er. Åh, oh, okay, godt. Skud. Ja, der var ikke med musemod. Awkward turtle. Ja, det var lidt akavet, faktisk. Awkward turtle. Ja, lidt. Jamen, awkward turtle. Oh, ups. Undskyld. Why are you doing this? Why are you doing this? I have this. Ja, undskyld, undskyld. You take care, motherfucker. Undskyld, undskyld. Jeg kan godt lige op på taget. Oh. Den kom sgu ikke højt nok. Hvor har det indersiden? Så har jeg ydersiden. Okay. Hvor er ene? Det er... Det er, hvor man kan plante bomben. Hvis du bare har det, altså den... Så kan han ikke komme ud af det der lille rum der. Selvfølgelig godt, hvad han har gjort det nu. Det er det. Nej, ja, han er stadig derinde. Jeg har bare ingen reflekser. Hvor er det indgang af henne? Det er her? Okay, så sigt jeg det forkert sted. Nå ja, men du havde set, hvis han var kommet ud, kan man sige. Det er rigtigt, det er rigtigt. Jeg tror stadig der. Åh ja. Nice, det var bumpen. En mere. Du kan ikke bygge. Det er det her, jeg ikke havde det her. Jeg skal ikke spille med AV på det her map, tror jeg. Jeg sidder og gemte dig derinde, og så spiller poker med ham. Inden det der rum der. Ja, det er ikke godt. Så kan han enten gå ned og plante. Åh! Oh! Der er sgu da ikke nok skud i den her nu. Nej. Så går vi snart tilbage. Okay. That works too. Jesus Christ. Min nave ligger lige overfor det der. Ja, det ved jeg ikke. Nej, jeg skal alligevel ikke spille med den. Nej, så er vi så er der to, der ikke skal spille med AV. Det er det, vi bliver enige om. I kan godt være ovenpå. Mm. Åh, oh, hans... En ind i... Ja, okay. Wow. Men kønne, du back to carry ways? Er det? Det er det også. Og det er jeg der med... en pose ned. Det er der med svede i hænder. Men nu tager jeg AV nu. Okay. Du er også bare en sweater. Ja, nu har jeg taget AV. Okay, jeg stiller mig et eller andet sted, han opgiver mig. Den her. Hvad fanden var det for en smoke? Nice. Åh, oh, den sidste har givet 92. Pistol. Nice. Det var alligevel galt, det der. Det er jo, hvad der sker. Ah, dommer. Han havde også navy. Fucking hell. Hvordan fanden ramte det før? Det forstår jeg ikke.
Trumvivl. Det lukker ham frem. Han skal ned for det tag. Det er rigtigt. Det var heldigt, han ikke nåede at skyde. Skulle lige have de ekstra point. Ja, det er rigtigt. Altså, de ved, hvor jeg er. Men ikke, han er ramt. Nice. Oh, så tager du bare lige point for bumpen også. Den ene, han... jeg tror, han prøvede knifen. Nå. En er på tøjet. Så ram dog! Jeg ved ikke, hvad for et våben, der han har. Nej. Men han skadede mig ned til 18, så det var ikke så fint. Ej, en deal. Blandt andet. Wow! Okay, jeg kunne ikke se om det. 81 i 3, kan jeg. Nice, så den sidste er low. Lige præcis, Kønne, du ved det. Wait, what? Han er oppe og taget. Wait, what? Hvordan kan man det med en shotgun? Ja, det forstår jeg heller. Okay. Nå, det er en combat. Okay. Okay, det viste jeg ikke nogen grund. Men det er en combat shotgun for Fortnite. Nå. Det er derfor, den kan skyde så langt. Det er rigtigt. Let's go, people. Tager den en. Han elsker det taber. Run. Jeg lukker ham ned. Er du klar? Ja. Holder du mig lige? Men hvordan kan han sidde deroppe og skalle mig med den der shotgun? Jeg løber. Kan du også skralde? Nope, ikke sådan rigtigt. Jeg vil lige næste. I need the weapon! Nå! Nej! Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Du har masser af penge. Brug bare roligt nu. Han er oppe på taget. Ja, men nu... Wow. I don't know how, but yes. One tap. Blev du død der? Med mig? Ej. Jeg flasher. Jeg ved. Meget. Lægger han. Hvad tænkes? Nej, det gør han ikke. Det afslører han rimelig hurtigt. Ja. Han er ikke stået uden. Han gik. Din. Jeg du mangler lige to skud. Ja, nu er lige ved en rigtig god melodi, det der. Hvad bliver jeg den her gang? Jeg blev carry, hvad så? Let's go. Det kan ikke passe. Hvad er det nu? ADR? Average damage per round.